Hallo og velkommen tilbage på kanalen. I dag der spiller vi dagens game mode i det her 14 Days of Fortnite, som er sådan noget, der hedder Ground Game, hvor man har ikke så mange skud, som man plejer. Jeg tror for eksempel AR-skud, der kunne man føre op til 1000, nu kan man kun have 200. Og så mats, det er der næsten ingenting af overhovedet. Man kan 30 træ og 20 brick og 20 metal. Så ja, det er Fortnite uden at bygge, stort set. Man kan lige bygge nogle par væg til at beskytte sig, det er det. Men vi spiller sammen med Fondok, Isko og Saki. Så lyd episoden. Og hvis du godt kan lide videoen, og du godt kan lide det, jeg laver, så må du meget gerne abonnere på kanalen og smide videoen et like. Det vil jeg sætte stor pris på. Og en sidste ting, inden vi går i gang med episoden. I må gerne bruge supported creator-koden KYNNE herinde i itemshoppen, hvis I ikke allerede gør det. Det vil jeg være rigtig glad for, at I gør. Så kan I blandt andet få det her flotte skin, som jeg har købt. Det er da nok det bedste skin, der nogensinde er kommet i det spil her. Jamen altså, jeg er tosset med det. Det er så dumt, men jeg kan så godt lide det. Det kommer jeg til at bruge meget kaffe nemme på det hele. Men ja, nyd episoden. Er de to, der står derovre? Oh no. Der kommer en. Han er ved 23 hvid. Jeg er ned. No! Han er første. Nej. Isko. Du har kommet tæt på ham. Han nok ham der også. En mere. Ja. Og det er 10 HP. Ja. Jeg dræbte... Ja, der er nogen, der døde der. Jeg har 4 HP. Wow. Nice. Der er flere endnu, ikke? Nej. Jeg tror, det var alle. Vi deler lige om mat. Vi deler lige om mat her. Hvordan? Oh, en nok. Ja. Han fik også mig. Ja, det var mig. Jeg står på platformen der. Jeg ramte 20 skjold om den forreste. Ja. 22. En nok. 22 igen. Ned. Au. Der står en på korten. Ja, jeg ved, han er noget. Der er flere. En mere nok. En på kort. Han er 31 damage på skjold. Han ved, om der er noget. Det er ikke meget liv. Lige under her. Bedst alene. Ej, så noobt! Det er rigtig vildt. Ej, ham. Nice. Ja. Gucci. Hvem har han? Der er en gave der til en af jer. Ja. Lægger en mini her. Nå! Okay. Nå! Hvad er den sidste? Jeg skal lige bruge mit medkit, drenge, 2 sekunder. Så, jeg skal lige bruge mit medkit. Nej, den anden lander ikke, han lander over. Lige bag Isko. Bag dig, Isko. Okay. Han er low. Okay. Nice. Fik jeg dem begge to? Åbenbart. Ja, jeg er god. Du er en rocket. Og så... det er jo dit game mode, Isko. Det er rigtigt. Ren. Jeg rammer... What the? Jeg rammer det skud der. Nå, okay. Ja, nice. Han er en ram 105. Det er nok, vil jeg sige. What? Jeg ramte den forreste. Jeg ramte den med 5. Man kan godt have over 200 skud af den der. En nok. 30 sniper. Ja, en nok. Han blev første af de andre. Jeg ramte 110 om ude i boksen ned. Godt lige mig. Ja, godt lige mig. Og så bliver lige frem. En nok. Jeg har en, skal vi, hvad hedder det? Rift her, Isko. Det er godt. Ej, der snart. Lad os bare komme ned fra zonen. Der er 2B. Der er en sniper derovre. Ja, han fik mig. Hvor fanden så er I? Jeg er derude foran. Han er død. Ja. Jeg skyder hans ting ned. Han har ikke noget med. Okay. Der er en jo lige ved mig, lyder så. Det er en kæmpe bot, men der var en. Det er hook. Nå, okay. Stå lige derop. En nok. Og den anden er skadet 60 skjold. Der er en RPG om den. Oh no. Come on. Nice. Oh my god. Der ses bare to. Au, han headshotter mig ned. Okay, der, de skyder fra syd. Der er nogle andre heroppe også. Der er nogen. Ja. Der er en herinde, der er ramt. Ja, der er... Han er det dig, der har besøgt den? Han har stadig skjort. Ja. Der er en trap oppe i loftet også.
Det er selvfølgelig unlucky. Lige på os. Åh, for fanden, han er under. Han er one. Ja, han fik mig. Ikke først, ikke først. Lige vest. Kom op. Han tog også mig. Okay, mand. Åh. Oh. Oh my god, hvor er det... Han tog simpelthen os alle sammen noget. Ja. Jeg kan ikke engang en gamer. Åh, oh, der er en, der lander på os. Nå. No. To lige foran mig. Ja. En bag mig også. Åh, oh, det er tre på mig, drenge. Hvor ja. Fanden er I henne? Vi er jo lige gået væk. Her nu. Au. Okay. Fantastisk. Den kom bagfra. Han er shield stadig. Hvor er den sidste? Åh, oh, bagfra, bagfra, bagfra! Nej! Det er op til dig, Kønne. Ja. Yeah. Han er skjold, han ikke? Først lige hans midter bag dig. Han er skjold. Jeg føler, han er skjold. Bare en shot for ham. To gange headshot er ikke nok. Det var nok. Skynd dig! Ja, på vej. Sasaki. Der kommer flere. Oh my god! Der kommer flere. Nå. 10. Ja, der kommer et hold mere. Nej, det kan du ikke nå. Nu dør jeg. Nej. Nej, og dem dør. Nej! Det er ingen. Nej, der er der. Angreb! Der er både nogen til højre og rundt. Ah! Ja, okay. Ja, du er lige ved at dø, så tænker jeg, så må jeg hellere hjælpe. Okay. Det er bare det. Den tager sig lige. Du har ikke meget liv tilbage. Jeg har styr på det. Okay. Jeg har styr på det. Der er en i ballon, og så kommer der en. Så er der en med grenade taget, han er nok. Han er død, ham med ballonet. Der er to oppe på toppen af bakken, nord for mig. Yes. Oh, okay, jeg kan match. Oh no. Og de har rockets fra den anden side. Jeg prøver at flanke dem med rockets. Ja. Jeg kommer op til dig, ikke? Nej, hvor den ram? Okay. Nej, en insta-føl for sikkert. Yes, selvfølgelig. Jeg har slået i på fødderne her. Kommer nu. Det er nogen spændende. Og... Hvordan? Hav! Yay! Okay, wow, jeg spiller heller selv. Jeg er syg, så det er min. Han havde race. Hvem har jeg? Jamen, jeg fik ham bare nakket. Der er en mere hernede. Bare nakket. Oh, det var ham, jeg nakket før. Fuck, jeg skulle først op. Lige på mig, med en chokker, finger. Kommer. To herinde. Den ene jeg var nødt. Jeg får begge to. Nice. Oh. Oh, der er en mand hernede. What? Hov, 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 hov. Ja, fuck. Kommer du tage min kills igen, altså? Ham der, han var min. Undskyld. Han var min. Så må vi vente på, at hans ven kommer og reviver ham. Oh, det var det, jeg kunne gjort før. Åh, han filmede til YouTube. Så tag den her med. Han er gal. Han er gal? Han lavede sådan en sur emote, og han er telt. Oh. En low. Fuck, det er det, der kunne jeg ikke lide. Ja, en nok. Fuck, det er det, der kunne. Ja, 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 det er lidt højt. Nej, vest. Om bag den her bil, måske. Synes, vi kan høre den? Eller er det jer? Han er inde i liv. Han er jo. Nice. Og så nu skubber vi. Oh, nej. Right in the... Hold da op. What? Nej. Hey, fjern her, det er gode skin, jo. Ja, one shot os alle sammen. Oh, nej. Hvad? What? Alt tre lige i hovedet. Dø. What the fuck? Okay. Det var noget som helst kunne være. Øj, der er en til. Op i træet eller noget? Jeg skulle gamer, ja, derfor. Samme skin på som Kønne. Ja. Det forvirrer mig godt nok. Jo, hvad hedder det? Medkit? Der var en Shrek, okay. Sniperskud? Shrek? Var der en Shrek? En trap. Ja. Bag mig! Åh! Op eller ned? Nej, han var død. Nice. Og han hoppede lige over.
Hvor fanden skyder de fra? Okay. Not. What? En ramte 110. Ham... Jeg bygger nu. Også en helt oppe, vil jeg tage folk. Ja. Der er en, der prøver at løbe op til ham med metalboksen. Jeg nokkede ham den ene, og han er en, der nokkede mig. Eller ikke nokkede mig, men I ramte mig, mens mig var. Ja, det har du ikke med, så det der. Nej, det har du ikke. Ja, han er varm. 120. Ja, det var rigtig dumt, det der. Hvor døde han? Pickaxe kill! Ah! Pickaxe! Ja, der er stadig skjold. Dang it. Ah! Kom nu, drenge. Kom nu, drenge. Jeg er ikke lige helt oppe nu. No! Han shotgunnet. Pickaxe ham! Ja, sådan, Isko. Sådan. Passerer dig. Bum! Andet har 200 liv, du. Jeg er frisk på pusher, hvor hun hedder det HP. Ane bruger ballonger. Jeg tror, der er en, tror jeg. Hvorfor? Kobe! Han kommer ned over... Han er over? What the... Oj, der er en til over mig. Okay. Nej, han er over på den anden side. Han er over os. 195. Der er en mere. Der er Mads. Jeg ligger sammen med en herovre. Ja, han kommer der. Hvor kommer den sidste? Det var sgu ikke optimale. Kommer der. Men døde du ikke? No. Sidste han er. Har de ikke kamp? Okay. I har ikke set mig. Har de? Nej. Han er... Blåst. Måske gør det, men det er noget død. Okay. Wow, lige gennem ham, okay. En knocked. En ramt 100... En mere knocked. Jeg tog på rest, tror jeg. Ja, jeg tror, det er lov til. Nice. Kan de ikke lige stå stille der? Wow. Det er snart jeg ved foran. Står troligt nede i en ramt 60 gør han bygget. Yes, jeg er nok en op på idioten. De er på hver sit hold, der står nede også. Ja. En nok. Skyder han på lønnerne? Ja, han er nok. Brug mig ud til ham. Yes. Adam. Ah, blæ nu. Hvor er han? Nice. Godt, vi ikke sidder, så. Yes. Jeg går ned efter det. Ja, kom. Go fuck. Ush. For satan, der kan man... Jeg ramte det. Det er jo begge side, kan man sige. Ja, du må gøre en tag. Jeg finder noget medkit eller et eller andet. Og grappler bare. Joj. Der er en. Oh, hør. Der er to. Tre. Tre. Ej, okay. Ej, lidt uheld. Kom mig. Den væk. Fordi at du klodsede, så må du få fyrværkeriet over mod sydvest. Kæmpe robot. Men du må stadig ja, gøre det. Kæmpe robot. Hvad? Oh, du er ikke dig? What the fuck? Oh my god. Oh my god. Yeah. Oh, der står en der også. Okay. Han har så meget lidt liv. Oh my god.